Jo, den er Jens computer. Ja. Er det din? Ja. Jo, det er sagde min hund. Så er det kraft det Han havde 3 brystvorter. Baby. Han havde 3 brystvorter. Jamen, han havde 1, 2, og så havde han 1 til hernede. Og ved hvem der har set det? Det har jeg. Jeg kiggede på det. Han kom ind, og sagde, hold det bare. Nej, det er rigtigt. Han kom ind sådan. Hold til brug. Har du nogensinde set en rigtig mand med 3 brystvorter? Og så smed han bare trøjen. Og så stod jeg på et eller andet, ja, gå med der med fiskmad. Nej, det er ikke helt. Jo. Har du hørt Jeg har fået form. Jeg har fået form. Det skal ikke noget, man får. Ja. Nej, det er fandme noget, man er født med. Så er jeg på. Så fandme kan du stoppe. Hvad sker der? De var prøvet at se, hvad var her med, eller hvad? Nej, det er bare karton. Du pakker lige den her sammen, ikke også? Du pakker lige den her computer sammen, ikke også? Ikke de så. De mangler så. Jeg ved, hvad du er. Far? Jamen, så er det mor. Jeg ved, hvad du er. Det er ikke mor, det her. Jeg ved, hvad du er. Jeg ved, hvad du er. Du er et svin med dit lem, du er. Ja, det ved jeg. For helvede, hva'? Jeg siger, at det er flash. Jeg kommer nok over og rydder op på computeren her. Jeg gider ikke se vildt i min krop, men så blænder jeg vildt. Så blænder du vildt. Hvad skal jeg? Bare bliv så til nu. Lidt! For fanden! Helvede, jeg ser for langt boller, eller noget. Hvor er jeg blive så syg? Hvad? Kan du få den væk? Jeg ved det! Jeg ved det! Så, hvad så, Hollandaise? Har du godt den der? Det skal jeg. Stop! Nej! Prøv lige at give ham et chok, mand. Fint, bare se. Skal du putte sådan? Hvad? Nej, jeg skal sgu ikke! Det er bare lidt godt. Jeg har lavet en pølse. Fuck jer. Kom nu, mor. Mor, det var? Eller bare stå af. Au, mon liv! Du har lang negling. Ja. Så. Jamen, tak, jeg skal godt til. Det er tak, så jeg bliver skidt over. Det er bare det fedt. Nu skal jeg lige være med. Hvad var det, du sagde, med? Fars, fars skal komme med vores video. Nej, jeg skal se nogle andre billeder. Nogen sender nogen til mig. Far skal lige... Så kan jeg godt slukke lyset, så skal far lige hen og hjælpe. Hvad? Var det ikke mad, hvis du var nok? Jo, men så må jeg... Men vælg ikke dog! Så skal du fortælle os. Jamen, det er altså, jeg sover på. Du skal lige fortælle lidt om dig selv. Du skal fortælle lidt om dig selv til kameraet. Du skal fortælle lidt om dig selv. Det er bare citat. Jeg hedder Øje. Jeg har læst Øje. Kan du lige kaste med lås med nogen, du fandt? Øje, lad mig bare stå og lage. Så behøver du ikke kunne lade det lort bag. Jamen, i morgen det er jeg slet ikke i stand til at komme ned i tasken. Der ved jeg ikke, hvad fanden jeg selv er. Det var at sprælle om morgen. Jamen, det... Vi skal lige se din tatovering. Du skal ikke se på noget som helst. Du kan klasse bollerne foran dig, så er det... Jamen, det må du også gerne. Jamen, det er til krav. Det er kraftedeme ikke frem her. Det er jo ikke. Bare er svin, bare det. Ja, anden nok. Det er ikke nogen champignon, der kommer på den. Tak. Champignon, det er kraftedeme ikke champignon. Det er rød fluesvamp. Hvor er det? Ja, ikke herfra. Ikke herfra. Det er ikke. Og nu kan du grine, du er. Han er lige væk fra det derovre. Jeg kan bare se, det ikke er rigtigt. Hvad skal jeg skrive på, når jeg skal pytte?
har forhus så snævt. Jeg har problemer med underlivet, eller hvad? Så er det se, han tror, jeg sådan på hver tøjet. Det går da 3. gang inden for 3 måneder, så kommer der problemer med ting. Det siger jeg jo. Jamen, jeg er dårlig. Du er kigget på hinanden. Så når jeg kommer op morgen her, så kigger jeg bare på ham og siger, øje. Igen. Du er kraftig med den syge med dit læg. Nej, men han har anden gang jeg brugte det der med klavir til der, eller hvad? Sluk for det der. Ja, jeg ved ikke, hvordan man... Så kigger han bare på, så finder han ryster bare på hovedet. Odder, jeg ved ikke, hvordan man... Det er ikke sjovt, det er det rundt for helvede. Odder, jeg ved ikke, hvordan man slukker det Krabs. Ja, så lad lov at køre far på det. Ej, du kan godt se, at træls, hvor der er problemet med skridtet indtil. Krab. Jamen ja, ham på det, man skal aldrig bruge. Det er aldrig bruge. Det er haft filmet. Jeg ser, jeg står den. Krab. Krab. Du skal lige komme over og afslutte dokumentarfilmen om Odder, vil jeg fortælle lidt om. Nej, det er ikke noget afslutte. Det er en øje, det kan ikke afsluttes. Nej, det er en never ending story. Jeg kan godt få den der cykelhest. Piller, man døde bare her. Hvorfor fanden ikke tage sådan en sliv på ved næsten, den man tager i byen? Fanden. Altså, det er ikke mig, vel? Og jeg tror, at der siger jo, det kan jeg bruge til noget, der bliver han filmer. Du er godt fortalt den der. Jeg er nødt til at kigge op i telefonen. Far er kold. Far, han er kold. Det er far lige. Plus ikke sjældent alligevel. Kæmpe chok. Vidste du godt, man kan få sukkersyre der? Jeg kan godt være med noget, komme ud herfra og så sukkersyre. Du kan få sukkersyre og få chok, mand. Vidste du godt det? Nej, det vidste vi. Det vidste vi ikke. For fanden, mand. Det kan jo lige en god idé, rundt. Det er fast den med Mosako. Det er sådan nogle turister, der jeg har sendt dig med hernede i hjørnet, og så Odder. Den der er ikke god, den der. For det er ikke skolen, der er for heldig. Var det hende, der smagte spejlpuls? Ja, det var der på din handske der. Laura, hvad? Gerard. Hvad? Hvad Gerard? Laura, hvad? Gerard. Gero. Hvor er det? Det er små. Krab, når du står. Den har stået sådan en Odder. Far, han ligger og falder søvn til natten. Ja, far, det godt, så får han her mand sin skønnelse. Det er fordi, hos mig, så fandt du ud af, det kunne du aldrig... Ikke så langt kunne du aldrig. Du var rød. Det er ballen. Nå, han falder bare søvn, ja. Det er sådan, det kan. Åh ja, på fri fod. Ja, det er faktisk det. Det er MC Clemens. Den skulle lige sende til mig. Det er MC Rødhus. Godnat, Øje. Godnat!